vi vil så fortsætte med vores næste sang, som er en sang, der handler om espritte. Da jeg blev pensionist, der følte mig lidt trist. Jeg var færren af nåden, for hvad skulle jeg nu tage mig til? Jeg gik og sov så sut, jeg gik snart helt agurk, men så pludselig fik jeg sådan en vældig god idé. Tag en tur med espritte, med hans frisjan og med midte, fylde lomme op med sukker, cigarette, slik og det. Spil lidt jazzy og lidt kort, man skal bare musiker. Tag så hjem og sælge hele og en tur at tjene sig ind. Jeg har en hemmelighed, nu skal I bare se. Jeg har nemlig syn og smukkelbags med månelomme i. Her er en Bacardi og en kæmpe flaske med snaps i. 25 sådan små flaske jævnt fordelt rundt om min krop. Et sted, hvor man ikke gætter. Her er gemt cigarette og lige frem med flaskekarte og blev plads til her. Tag en tur med espritte, med hans frisjan og med midte. Fylde lomme op med sukker, cigarette, slik og det. Spil lidt jazzy og lidt kort, man skal bare musiker. Tag så hjem og sælge hele og en tur at tjene sig ind. Men skulle det nå at vise sig et holde finde vej, der gemme en og pakke, hvor han ikke må føle sig frem. Han kan sige, at fylde lidt, men gønner kan han